Murarbejde er så meget mere end at stable sten. Det er at skabe. At skabe hjem, der danner rammerne om liv. At skabe monumenter, der består i fremtiden. At skabe levedygtigt og bæredygtigt byggeri, der holder til tidens og naturens luner. Murarbejde er æstetik og styrke. Det er håndværk og sjæl. Kontakt EUC Syd Åbenrå eller en af virksomhederne for at høre mere.